Er I klar til at trylle? Okay. 1, 2, 3, tryl. Var det noget med en mega mandy hoodie, plakat eller t-shirt? Så skynd dig ind på dm.youtube slash merch. hey, hej, hej, hey, altså, hey, det er den mandy og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige her på kanalen. Åh, oh, okay, yeah, baby, sidste gang, der glemte vi jo at tage til Dudek's Indflytterfest. Åh, oh, ja, yeah. jeg glemte det bare. Det var egentlig derfor. Men det er så det første, vi gør i dag. Fordi det kan vi jo ikke siddende på, så vi ikke har været til indflytterfest. Der skulle både være diamanter og marmelade og det hele, du. What? Hvad laver den kylling der? Ser, kan I se den kylling der? What? <laughs> jeg har altså ikke bestilt nogen kylling her. Nå. Det kan være, at vi kan tage den med til Durex. Indflyttergave. Hop, vi skal have en indflyttergave med. Det skal vi da. Giv det i videoen et like, hvis du også synes, det er for fedt, at vi skal have en indflyttergave med til Durex. Jeg ved ikke, hvad man godt kan lide, når man lige har flyttet på båd, men jeg tænker, at vi skal finde et eller andet, som Judex godt vil kunne lide. Har vi en lidt name tag? Har vi det? Vi har et name tag. Jeg tænker, at vi skal give ham et dyr. Fordi det kan man godt lide, når man bor på båd. Kan man ikke? Så kan man godt lide dyr. Hvad for en dyr skal han have? Øhm, det finder vi lige ud af. Vi giver det bare den der. Jeg ved ikke, hvad den laver her alligevel. Så den skal have et navn. Nu fanger vi den bare. Så har vi den her, ikke? Og så går vi lige herop og navngiver den. Så vi går ind her. Og så skal vi finde på det bedste navn nogensinde. Hvad kunne det være? Øh, Kylle? Kylledeks? <laughs> Sådan. Det, det, bliver, det bliver gaven til Judex. Det vi lige skal have gjort, det er, at vi skal have taget koordinaterne. Så 18, 15, 64, 518. Spørgsmålet er, kan vi tage vores kort frem her? Ja, det kan vi godt. Og så kan vi skrive, øh, kan vi ret Judex her. Wow, han er endnu længere ude end øh, festaben. Damn. Okay. Jamen, så er det da godt, at vi har en jetpack, for ellers ville det da være helt forfærdeligt. Okay, men når man kigger herinde i Minecraft-afstanden, så er det kun små to kilometer væk. Det er jo ikke så galt. Og med vores jetpack, så kan vi jo sådan rimelig hurtigt flyve over til Judex. Ah, oh yeah! Nu nærmer vi os altså. Ja, okay, der, der er lidt over en halv kilometer nu, Men vi er relativt tæt på. Det er som om, at vi bare samler mere og mere fart op med den her jetpack og den her glider. Det er super nice. Super nice. Okay, okay, vi burde være her lige om lidt. Der. Oh, det er et nice skib, han har bygget her. Vi rammer fuldstændig forbi. Lad os <laughs> lige komme ind. Det ser godt ud, det her. Ej, hvor fedt. Det er rigtig cool. Og så har han lavet... Der var flere af jer, der sagde, at jeg skulle lave dem her i stedet for. Fordi de gav flere... Øh, eller de gav mere energi, de der. Så de er lavet ud af... Skal vi lige prøve at se, er det Industrial Craft, de her? Industrial Craft 2. Jeg har leget med sådan nogen her før. men jeg kan bare rigtig godt lide solceller. Mest fordi, at solceller larmer overhovedet ikke. Og øh, de kører altså bare ud af sådan nogle solceller. Skal vi lige tage en kig? Oh, den havde jeg også tænkt på at lave sådan en recycler her. Og han er rigtig god i gang med det mod her. Oh, nice. Byg mur, clean område, design til landsby, byg område. Okay, så det er Judex små... oh, vi skal lige... Den her skal vi lige aktivere, ikke? Sådan, ikke? kan vi... Og oh, vi kan teleportere hjem for 3 XP. Sådan. Men øhm, han har taget sådan nogle mål, og det er ret cool. Jeg tænker, at det han bor på en husbåd nu. Åh, oh, de der ser fede ud. Liquid barrel. oh, der er rent faktisk lidt vand i. Okay, men lad os gå op en gang. Tak fordi I kom. Tag tre diamanter plus glas. Hver. Hvis vi... Hmm... Hvis vi lavede lidt om i skiltet. Og fjernede udråbstegnet og oh, god. Så kunne vi tage tre diamanter og et marmeladeglas hver dag. <laughs> okay, vi tager. Der er ikke så mange, der har været forbi nu. Okay, så vi får tre diamanter og et marmeladeglas. Det er jeg glad for. Og det vi så giver Judex, øh, det er jo, at vi giver ham kyledex, ikke? Så herinde har han fanget nogle krabber. Okay. Judex har fanget nogle krabber. Jeg sætter den her her, og Kyledex! Vi har nu sat Kyledex! Kaptajn Kyledex! <laughs> jeg vil, mand. Værsgo, min mand. Du skal bo herovre med Durex. Fordi du er nu hans. Jeg ved stadig ikke, hvad du kommer ind i min base, men det er også lige meget. Vi, vi vælger, at du skal være der. Skal vi lige tage et kig rundt og se, hvor gennemført hans, hans båd er? Oh, det ser nice ud. Oh, Dark Oak bookshelf Det er så altså godt fundet på det der. Det ser fedt ud. Det synes jeg altså. Jeg kan rigtig godt lide hans idé med det her. Det synes jeg. Det er very nice. Han har han, han gjort det godt, det må man sige. Det har han altså. Hvis han så lige smider et ME-system ind i stedet, så behøver han heller ikke have så meget opbevaringsplads. Så very nice. I like. Det kan godt lide. Det er godt, det er godt lavet, Judex. Oh, hvad er det, vi har heroppe? Oh, han har lavet en lille vindmølle, som roret. Okay, hvad har Judex herover? Skal vi lige prøve at se en gang? Jeg er meget spændt på, hvad det er, han har af ting at sager. Nå, okay, jeg tror måske lige, det var en nedgang til en mine, han havde. Hmm. En lille shop, og hvad er det der for noget? Men jeg tænker, når han inviterer til indflytterfest, så går man lige rundt og så lidt. Okay, det er vist ikke helt færdigt. Eller er det? I don't even know, man. I don't even know. Oh, det der, det havde jeg også overvejet. Men jeg kom frem til en anden løsning uh, på et problem, som jeg skal fortælle jer om, når vi kommer hjem i basen. <laughs> okay, vi møder til indflytterfest. Det var en fornøjelse. Vi har afleveret en indflyttergave også. Skal vi lige skrive? Kan vi se, om vi kan finde et skilt? Har jeg et skilt med? Jeg har aldrig et skilt med, når jeg skal bruge et skilt. Åh, hvad er der hernede? Ah, netterportal. Her er en lille indflyttergave fra festaben. Thorsten! Nej, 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 nej. Hvad, hvad, har jeg gjort? Hvad har jeg gjort? Han er ikke min nu, vel? Stop. Nej, nej. Torsten er ikke min. Det, det, lover jeg ikke. Det, det er han ikke. Hej, Judix. Her har du en indflyttergave. Det er mig. Og jeg tænker, han finder Kyldex. <laughs> jeg tænker, han finder Kyldex. Så det er godt. Jeg håber jeg ikke, at ham Torsten der, vi har claimet ham. Det, nogle gange, når man højreklikker på noget, så kan man godt komme til at claim dem, eller sådan, så de bliver bindet med en. Lidt ligesom, hvis man kom til mig en hund eller en kat eller sådan noget herinde. Det håber jeg ikke, vi har gjort. Jeg håber ikke, han teleporterer til os. Jeg håber bare, at det, det er en man, man får, når man, når man, siger hej til Torsten. Ja, okay. Lad os komme hjem, inden vi laver rav i den. Godt. Så det næste, vi skal kigge på. Der ville jeg gerne have sagt, at vi skulle kigge på muren. Og grunden til, at jeg siger, at vi ikke skal det, det er, fordi jeg har fundet et design, som kræver rimelig meget træ. Og vi har stort set ikke rigtig noget træ. Så det, vi skal gøre for at få råd til at bygge vores mur, det er, at vi skal have farmet noget træ. Og måden, vi gør det på, er at vælge et område, hvor at vi rent faktisk vil... Hvad laver det der? Det skal ikke være her. Ja, nej, men vi vælger et område herinde, som vi dedikerer til en træfarm. Ik? Og det behøver ikke være særlig stort. Jeg ved faktisk ikke, hvor stort det behøver at være. Men jeg har bygget nogle maskiner, vi skal bruge til det. Der er en, der hedder en plant sower, og en, der hedder en plant gatherer. Og de to skulle kunne... Formentlig øh, holde det kørende. Sådan en lille træfarm. Så jeg tænker vi på et lille område, hvor der hele tiden står og bliver ordnet træer og sådan. Det kunne godt være lige her faktisk. Lad os prøve at sætte den her. Så lad os se. Kan den vise området, den rent faktisk arbejder i? Det er ikke sikkert, at den kan det. Øh, show working area. Okay, så det er der, den arbejder indtil videre. Okay, jamen det tyder jo på, at vi får en meget lille farm. Så hvis vi sætter øh, den der, så vil den plante et træ her. Der fristes jeg jo sådan set bare til at grave den en gang længere ned, faktisk. Sådan der, ikke? Og så sætte den... Øh, der. Med den her ovenpå. Vi skal nok lige have givet nogle saplings, faktisk. Skulle vi ikke starte med at finde dem? Åh, den sapling, jeg gerne vil have. Nej, det er ikke min torch, jeg har tænkt mig at putte ind i, vel? Men det er en dark oak sapling, som er mit yndlingstræ herinde i Minecraft. Jeg ved ikke, om den kan plante det... Fordi normalt skal man jo bruge fire blokke af dem, men jeg håber, at den kan finde ud af det. Jeg er ikke sikker. Ja, vi må se på det. Ellers må vi tage noget oak med os. Vi kan måske faktisk løse det ved at bygge nogle af dem her. Range add-ons. Jeg ved jo ikke, om det er et problem endnu, men, men jeg er næsten sikker på, at det er et problem. Så derfor så kan vi jo bygge nogle af dem. Vi skal jo have en, der er sådan plus 4 eller sådan noget. Det kunne være sådan en her. Der skal vi bruge noget plastik, noget tin og et stykke farvet glas af en Det har vi faktisk. Skal vi se, hvad vi, hvor langt vi kan gå op? Vi kunne gå så langt som en, der hedder plus 12. Men du hvad? Jeg prøver at bygge en, der hedder plus 12 her. Spørgsmålet er, om det både er, hvad det hedder, vores lille plantemaskine, der skal have den her, men også den, der skal høste træerne. Det kunne godt være. Så lad os give den den her, og så lad os lige vise show working area. Så har vi altså et stort arbejdsområde, må man sige. Det er smukt, det her. Det kan være så altså godt lige. Og det ser ud som om, at ja, ved du hvad, vi, vi, vi prøver os lidt frem. Ikke? Vi prøver os lidt frem. Den skal selvfølgelig have noget energi. Og der har vi jo heldigvis den her. Så nu skal se, vi har de her wireless nogen, som vi kan bruge til formålet. Den er vi puttet på. Den får nu energi. Så vil vi give den nogle af dem her. Og jeg håber selvfølgelig, at den bare planter løs. Jeg ved det som sagt ikke. Jeg ved ikke helt, hvordan den virker. Det ser ud som om, den rent faktisk planter dem nu. Dark oak saplings, men desværre ser det ud som om, at den planter dem sådan lidt hulter til bulter, hvilket bestemt ikke er, er meningen, vil jeg sige. Bestemt ikke meningen. <laughs> fordi jeg tror... Skal vi lige prøve at se, har vi noget bone meal et sted? Altså, jeg tror jo, det er et problem, fordi at jeg mener, at de skal vokse sådan 4x4, og at de faktisk ikke kan virke sådan her. Det ser heller ikke ud, som om de kan det. Okay, så det kan godt være, at drømmen om dem her måske ikke er en realitet lige nu. Nej, det desværre. Men det vi kan give den, det er jo, at vi, kan give nogle af dem her. Sådan, ikke? Oak saplings. Det burde den jo i hvert fald kunne finde ud af. Det næste vi så skal, det er, at vi skal have vores plant gatherer på. Og der ved jeg jo ikke helt. Altså midten af her, ikke? Så er spørgsmålet, om den her også skal være i midten, eller om den for eksempel skulle stå her. Så, så bare lige den anden vej, måske. Sådan lige der. Fordi så burde dens arbejdsområde starte der, og så sprede sig i den retning. Lad os prøve at se. Show working area. Ja, den virker nemlig på den måde. Det vi så kan gøre, det er, at vi kan lave en upgrade mere. Og der skal vi jo egentlig bare smide den her ind. Og så skal vi give den her noget strøm også. Der kan vi sætte den her på, ikke? Og så burde den her faktisk allerede virke. Mm -hmm. Dens arbejdsområde er faktisk kun oppe. Jeg tror ikke, at den kunne virke nede. Det vil den nok ikke. Det vil sige, at alt det, der er plantet hernede, det vil den altså ikke kunne fjerne. Okay, så vi skal være lidt smarte omkring, hvordan vi gør det her. Den lette løsning var sådan set bare at sætte den i en blok ned. Sæt den der og og så give den den her upgrade på igen, så burde de egentlig arbejde... Vent lige, den vender forkert, gør den ikke? Jo, den vender forkert. Sådan, så burde den faktisk... Nu burde de have det samme arbejdsområde, hvis jeg ikke har placeret den forkert. Lad os prøve at se. Så siger vi show working area. Ja, de burde, det burde være det samme arbejdsområde, de har nu. Hvilket er super smart. Så nu får den bare masser af dem her igen. Så lad os prøve at bruge bone på nogle af dem. Sådan der, og så lad os se, hvad den rent faktisk gør ved de tre der. Okay, så det har jeg sat den til, at den skal gather af træer, og den er altid aktiv. Så er spørgsmålet, hvornår vil den se det træ der? Vi kan prøve at bonemile et træ mere. Altså, hvis jeg ikke tager meget fejl, så burde den virke kun i det lille område her. Gik den i gang med noget der? Eller, eller plantede den her over bare? Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg prøver lige at bruge det på den der, så ser vi, om der sker noget. Den virker rent faktisk. Prøv at se, Den fjerner det træ der. Det er altså nice. Det vil sige, at vi har lavet en træfarm, som dækker et stort område. Ikke? Men det smarte er, at den kun virker i den her lille ja, dal, kan man nærmest kalde den. Den virker kun lige i det her område, som er nede. Det vil sige, oppe her, der planter den ikke noget. Så vi har så altså et rimelig begrænset område område, hvor at den vil plante ting. Og det kan jeg godt lide. Det gør også, at vi kan finde et, et sjovt design og indramme det her på en eller anden måde. Det synes jeg lige, vi skal gøre. Det, jeg har tænkt mig at gøre, det er, at jeg vil bruge de her slabs til at markere, hvor området er. Lad os prøve at sige, nu viser den arbejdsområdet her. Ikke? Så vi ved, at vi kan lægge nogle slaps langs her, fordi så, så ved vi, at træfarmen den er her. Så er spørgsmålet, om vi kan finde et design, vi synes er godt ud her. Det kan godt være, at det bliver lidt for rodet, det der måske. Lad os prøve at starte med at lægge nogle slabs rundt, ikke? Okay, så jeg har rent faktisk indrammet området på den her måde nu. Og jeg, altså, det er okay. Jeg er ikke sikker på, at det nødvendigvis skal se sådan ud, men så ved jeg præcis, hvor arbejdsområdet er, og det, det kan jeg egentlig godt lide. Hey Så ved vi, at det er her i hvert fald. Skal vi prøve at kigge en gang, hvad den her den har ting? Den har faktisk allerede 39 oakwood og 25 saplings. Det er altså ikke helt dumt, hvis I spørger mig. Det er faktisk ganske udmærket. Vi burde måske begrænse arbejdsområdet endnu mere. Ja. Yeah. ja. Fordi jeg ved ikke, hvor meget vi får ud af, at det bliver plantet så langt opad af her. <laughs> det er måske lidt fjollet. Så lad os prøve at indskrænke området en lille smule mere. Godt, så har jeg gjort så, at det kommer lidt længere væk fra muren derover. Hvilket måske kan være en fordel. Jeg ved det faktisk ikke. Nu må vi se vi kan lige tage vores goodies-taske her, og så smide vores byggematerialer ind i. Den bruger vi jo der. Sammen med nogle saplings, og diamanterne er jo egentlig også goodies. Så om bare med laden, jeg får glemme er jo også super dejligt. Okay, vi har jo fået nogle flere saplings herovre. Jeg har sat en lille kiste her, hvor alle tingene kommer ind i, og det giver os altså 28 nye saplings. De saplings vil vi jo gerne have fragtet automatisk over i den her på en eller anden måde, tænker jeg. Grunden til, at jeg lige deler dem lidt ud her, det er, fordi jeg tror, at hver af de her blokke derinde... Lad os lige gøre sådan her. Øhm, jeg tror faktisk, vi kan, vi kan gøre sådan... Nu skal jeg se her. Jeg tror, vi kan tage vores Dark Oak saplings, faktisk. Og så bede den om at låse et område specifikt til dem. Der kunne vi for eksempel sige, at vi tager det område der. Så låser vi dem specifikt. Så jeg mener, at det område lige her, det vil kun være til dark saplings. Og så har vi måske en chance for, at, at noget af det kan vokse. Det må vi det må vi sådan lidt tage. Vi, vi må se, hvad der kommer til at ske her. Åh, oh, der plantede den faktisk um, dark oak saplingsene i et område, hvor at de ikke vil kunne plantes. Ah, okay. Her har vi chancen for, at der kan vokse et dark oak sapling lige her. Og hvem er jeg at sige nej nice til den chance? Jeg elsker jo dark Sådan, der har vi så et træ der. Yes sir. <laughs> Så der er en chance for, at vi også kan få en træfarm med det. Super nice. En ting, som I måske sidder jer, over, det er, hvorfor har du ikke valgt at bruge hele området? Du har lavet sådan en kæmpe upgrade. Hvorfor laver du ikke bare en kæmpe firkant? Og det kan jeg egentlig godt forstå, der bliver spurgt, eller I måske tænker. Og grunden til, at jeg ikke gør det det er simpelthen fordi, at jeg synes, sådan et firkantet område, som er fuldstændig dedikeret til træer, det kan godt være sådan lidt, lidt kedeligt, og lidt, jeg synes bare, sådan et helt firkantet område vil virke kedeligt, og det vil ikke passe ind i vores byggeri, fordi alle ting er ikke lige på nogen som helst måde af naturen over. Så jeg tror, noget, der sådan er mere, går mere i tråd med vores landskab, vil passe meget bedre ind kontra sådan et stort område, som bare firkantet. Det er i hvert fald min tanke. Jeg synes det, her ser virke synes, det ser cool ud. Det synes jeg. Det man eventuelt kunne gøre, det var, at man kunne fjerne de blokke der. Og øh, sørge for, at træet gik hele vejen ned. Det ser sådan en lille smule malplaceret ud, det der. Ja, <laughs> men øh, ikke desto mindre. Jeg, jeg tror, det bliver godt, det her. En enkelt ting, vi nok lige bliver nødt til, det er, at vi bliver nødt til at lægge et kabel, som går herfra. Det vi skal have lagt, det er jo, at vi skal have. Saplingsene skal jo sendes tilbage til den her, fordi ellers så vil den ikke kunne stå og køre hele tiden. Og vi er jo meget interesserede i, at den kan stå og køre hele tiden. Vi burde ramme ind i den her. Ja, den er lige her. Super! Så det vi skal, det er jo egentlig. Øhm... Vi skulle måske. Vi skal nok have ramt den på siden, den her. nu skal jeg se. Den deroppe skal vi have ramt på siden på en eller anden måde. Så vi skal have en transfer note, som går på siden her. Ikke? Og den transfer note skal have at vide, hvad det er, den rent faktisk må tage ud. Så vi laver sådan et filter her. Og filteret, det stryger vi lige her. Så siger vi, at det den må sende ud. Den må sende dark oak saplings ud og oak wood saplings ud. Det vil sige, så gør vi sådan her. Og så siger vi, de to typer må den her rent faktisk sende videre. Og det vil den jo så gøre. Det vi så lige skal være opmærksom på, det er, at vi får sendt det ordentligt afsted her. Og der skal vi... Der tror jeg ikke bare, at vi kan sende den ned den her vej, desværre. Så vi skal nok tænke os en lille bit smule mere om, end vi har gjort. Så det vi gør er faktisk, at vi laver det i to trin her. Så den her, der ryger alting ned, ikke? Inklusiv saplings. Så det første vi gør, nu lægger vi lige den her der, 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 der. Åh, oh, ja, en torch vil heller ikke gøre noget for for der er en lille bit smule mørk dernede, venner. Okay, nej, det er ikke sådan. Vi fjerner også lige en enkelt en af dem. Og så graver vi lige lidt ind her, så jeg kan stå her. Det vi så har tænkt os at gøre, vi har tænkt os at tage en transfer note. Så sætter vi vores item filter ind, fordi så tager den altså kun saplingsene og fører videre. Godt. Godt, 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 godt. Og lidt transfer pipe her fordi så burde vores saplings automatisk blive sendt ned til planteren. Det næste, vi så gerne vil, det er, at vi vil jo gerne have, så vi kan se det resterende. Der er vi så nok også lige nødt til at have et itemfilter. Det vi gør her, det er, at vi lige tager en... Kan vi lige komme ind i den? Der. Så vi tager en oak sapling. Og vi skal også have en dark oak sapling, fordi det er vigtigt, at vi fortæller den, at den altså ikke må tage dem. Så det vi gør er, at vi clear lige den her, så siger vi blacklist. Bum, bum. Den må ikke tage de to, men den må føre alt andet op til os. Og så gør vi så sådan der. Smukt, mander. Så burde vi altså få alt træet i den her kiste og æblerne, men alle saplings burde ryge retur herover til, hvis jeg ikke tager meget fejl. Bum. Det ser jo bare rigtig fint ud, den her for saplings. Så super nice, mand. Vi har gjort det, venner den her, det er så en fuldautomatisk træform. Træform, træform. Vi behøver faktisk slet ikke gøre noget. Den klarer det hele selv, ser det ud til. Jeg tror, vi fjerner torchesne og sætter dem ud i siden. Der burde heller ikke kunne spore noget herinde, så vi burde være safe i at fjerne dem. En anden ting, vi nok også lige skal kigge på, mens at vores træfarm står og samler en masse ressourcer til os, det er, hvordan er vores energiproduktion? Fordi vi er bestemt ikke interesseret i, at der er noget, der løber tør for strøm. Og en god indikator for, om vi producerer nok strøm, det er at kigge i vores energicel bag os, om den er flad. Den er rimelig flad. Okay, så lige nu står den og lader op, men når den, allerede, når den er nede på 900.000 nu, så er det en god indikator for, at vores solceller heroppe, de ikke længere kan følge med. Det vil sige, at vi bruger for meget strøm. Og der er ikke noget at sige til, at vi bruger for meget strøm, fordi vi har et MES system me systemet har jeg lavet en dobbelt backup på faktisk. Jeg har den her synes, energicelle hernede med 2 millioner strøm i, men jeg har også en energicelle her øh, fra me moddet så jeg har en dobbelt backup på. Så hvis den er nede i tør, så er der stadig et, et batteri her, som kan holde mit system kørende. Udover det, så har vi jo også det, vi satte op sidste gang, med at vores års øh, automatisk bliver importeret til vores me system Og det bruger jo også strøm. Mm -hmm. Men samtidig nu med træfarmen, som også står og skal bruge strøm hele tiden. Det vil sige, at vi har nogle ting, der hele tiden står og forventer at få strøm. Og det er jo lidt problematisk. <laughs> Derfor må vi se, om vi kan enten lave flere solceller, eller opgradere dem, vi har. Så dem, vi har, det er faktisk dem her photovoltaic cells. Og jeg kan allerede se på det hele. Den næste, en advanced cell. Der skal vi bruge det, der hedder pulsating iron ingots. For at lave dem, så skal man bruge Ender Jeg har ikke nogen Ender Det vil sige, at den er lukket. Men vi kan formentlig lave nogle flere af dem her. Så jeg har en solcelle mere. Det <laughs> tog mig 100 år at lave en mere. Åh, det er ærgerligt, det skal gå så langsomt med det. Men øhm, sådan er det jo. Det er noget, jeg kan gå og hygge mig med. Og med hygge mener jeg grinde off cam. Men nu sætter vi en mere på, og det er jo altså en pæn udvidelse, må man sige. Når man har tre af dem, og man smider en mere på, så, er det vel, så har vi lige pludselig fire af dem. Er det 25 procent? I don't even know, man. Vi har i hvert fald forøget vores output nu, og det er rigtig lækkert. Det er virkelig lækkert, faktisk. Den her er den... Den er faktisk lidt... Okay, skulle den have været herover eller hvad? Lad os lige prøve at se en gang. Har vi, det? vi lægger den bare det her. Vis... Er der. er, der er fri der? der er frit her. Okay, det er mig, der er blind. <laughs> de laver rent faktisk så meget, de kan. Hvis bare lader man gå på dem, så, så, så menneskes energien formentlig ikke. Godt. Godt, godt, godt. Vi har fået lidt mere, og vi håber, at det holder vores system kørende dernede. Alt de mennesker, jeg selvfølgelig går og laver nogle flere af dem. Vi skal også have fundet en løsning med vores beacon. Den skal ikke stå her. Den er heller ikke særlig pæn med det store mix af forskellige blokke, vi har her. Men den skal vi også have fundet en plads til. Og der er flere, der siger, at vi kunne jo lave strålen igennem vores lave det igennem her, og det kunne vi teknisk set godt. Så skulle vi fjerne det kabel der, og, og køre meget trådløst. Det kunne man også godt... Jeg ja, har bare ikke... Ja, det ved jeg ikke. Det må, det må vi arbejde på. Det kan godt være, at vi gør det. Men øh, vi skal i hvert fald have gjort noget ved den på et tidspunkt. Men det er ikke det, vi skal arbejde videre på nu. Fordi der er jo det. Nogle gange så drømmer man om at være en magiker, ikke? i trylles rulle, og så har man en palle giftler. gifler, stående midt på gulvet i stuen, mens mor og far de taber munden. <laughs> I er bare spænding over, at der er gifler ud over det hele. Ja, sådan har jeg også altid drømt om, det skulle være. Mm, gifler. Så derfor, der skal vi prøve at se, om vi kan blive magikere. Men hvis vi skal blive magikere, ikke? Så er der et bestemt mod, vi skal lege med. Og øhm, det er Formcraft. Der kan man rent faktisk lave sådan en tryllestav. Ja, yeah. og så kan man måske gemme sig lidt bedre, end jeg gemmer mig lige her. <laughs> Så det første, vi skal lave for at komme på den, ret, den rigtige vej for at blive magiker, det er, at vi skal lave Salis Mundus. Og nej, det, det er ikke prosit, det betyder eller noget som helst. Vi skal lave Salis Mundus, og der skal vi altså have tre stykker viskrystaller og Det tror jeg, vi har. De skal være forskellige dog. Den må være. Det håber vi har. Det skal vi kombinere med et stykke redstone, og så skal vi putte det ned i en skål sammen med noget flint. Og jeg tror rent faktisk, vi kan lave det. Lad os prøve at se hvis vi har rent faktisk tre forskellige. Så nu prøver vi bare at sætte dem her ned, se hvad der sker. Så skal vi bruge redstone. Redstone. Der, så skal vi bruge flint. Og nu slår det mig lige, at vi måske skulle have lavet skålen først, men vi har rent faktisk en skål. Og det giver os altså et stykke Salis Mundus. Oh yes. Og det er Salis Mundus, det skal vi gå over og trylle med. Er I klar til at trylle? Okay, 1, 2, 3, tryl. Åh. Oh. Ah, trylle, trylle, trylle. Og så ligger der altså en, uh, <gryllet> en bog til os herovre. Vi har rent faktisk tryllet den der bookshelf væk. Oh my god, nu håber jeg ikke, at vi har noget her. Jamen, vi kan altid lave en mere, hvis det er det, vi skal. Men den her bog, ikke? den hedder Formonomicon. Formonomicon. Ja, yep, det er, yeah. ja. Det er måske det her cookie monster, han har sit. Næm, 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 næm fra. For mig er det simpelthen vores magiske bog. Den her skal hjælpe os i gang med moddet. Og der kan I se, når man højreklikker på den, får man sådan en fancy menu. Og det, det vi skal starte med at lave, det er de fundamenta fundamentale ting. Det står også herovre. Fundamentals. Så lad os prøve at her. First steps. Okay. Så hvis vi skal ordentligt i gang med det, så skal vi bruge noget mere særlig vi skal bruge et Crafting Table. Lad os prøve at se. Vi har rent faktisk et her. Det er ikke sikkert, at vi kan bruge det. Det kan godt være, at vi skal bruge et Vanilla. Crafting table, det vil sige et helt normalt et. Så lad os lave det og tage det med en gang. Sådan der. Og så skal vi også bruge noget, der hedder form. Den der. Den ved jeg ikke helt, hvordan man laver endnu, om. Det kan være, at vi skal lave. Vi kan lave den. Nu skal vi se her. Vi gør sådan her, ikke. Så den her, ikke? Den sætter vi. Og så skal vi lige trylle. Jeg er tryller. Jeg er tryller. Gifler. Kom så. Gifler. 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 Den vil ikke trylle. Sådan. Nu vil den trylle. Vi skal bare ramme den rigtigt. Så nu har vi et arcane workbench. Åh, oh, vi tryllede den om til det rigtige. Og her kan vi så lave sådan en der formometer. Mhm. Mm her har vi opskriften på et formometer. Guld, glaspans og... Ser ud som om vi måske skal bruge nogle af dem hernede. Lad os prøve at se, om vi kan skaffe det. Lad os se en gang. Så det vi gør, er, at vi placerer noget guld. Sådan der. Det giver også gold gear, men... En der. Lad os prøve at se. Kan vi lave noget, noget af det her? Gør vi, at vi skal bruge en af hver, faktisk. Det indikerer den også lidt. Så det vi mangler lige nu, det vi mangler de to farver af krystaller. Ah, skal vi se, om vi kan finde det? Mange gange kan man finde det nede i caves. Måske tænker jeg lidt, El, du sagde cave. Hvad laver du over i din verden Og det kan jeg egentlig godt forstå, I tænker. Men jeg minder at have set, at der hvor quarryet kører, der var rent faktisk et lille område med de her viskrystaller. Og det kunne jo godt være, at vi var heldige at lige præcis den type viskrystal, som vi manglede, den lå herover og ventede på os. Er vores quarry kører. I kan se, at der er nogle viskrystaller dernede. Så lad os da komme ned og kigge. De er godt nok gule, dem her, men den fører jo længere ned, så vi kan jo, vi kan jo tage en kigger. Det kunne jo være. Så det er en R-krystal. Dem tager vi lidt af, dem her, ikke? Så lad os se. Der er også nogle blå krystaller her. Vandkrystaller hedder de. Vi faktisk ikke. Øhm, der var også en grøn krystal, vi manglede, ikke? Skal vi prøve at slå dem op en gang? Vi skriver vis. Så kan vi se dem her. En herpa viskrystal eller en terra viskrystal mangler vi. Ja, der er godt nok mange forskellige, var. Hmm. Vi må se, hvad vi rent faktisk kan finde. Uh, venner her. Der er nogle grønne krystaller. Yes, jeg har fundet nogle, jeg ikke har i hvert fald. Sådan. Earth krystaller. Nu har jeg i hvert fald en masse forskellige. Jeg håber, det er nok til, at vi kan lave den her lille ting, som vi skal bruge. Den er nemlig ret brugbar, den vi skal prøve at lave. Ja. Yeah. Lad os prøve at se, vi er heldige. Det ser ud som om, at vi kan lave den. Og oh, ja, yeah. Vi har lavet den, venner. Vi har gjort det. Super. Og nu skal jeg fortælle jer, hvorfor at den her den er så smart. Grunden til, at den her den er smart, det er fordi en stor del af det her Formcraft-mod går ud på, at man skal scanne ting. Så man holder den her op og højreklikker, mener jeg hvis, man, hvis, der, hvis, der, er noget at scanne. Okay, så man kan højreklikke. Nothing new to be learned from this. Okay, men man kan gå og scanne ting. Og så kan det være, at man er heldig og lære noget fra dem, som man kan bruge i moddet. Lad os prøve at starte med nogle helt basale blocks. Lad os prøve at gå herop en gang. Lad os scanne noget jord. Nu har vi lært noget nyt. Okay. <laughs> kan vi se, hvad vi har lært, måske? ser ud som om, at vi skal crafte et bestemt bord, hvis jeg ikke tager meget fejl. Det er godt med, at det her er helt forkert måske. Det kan være, at det er mig, der har misforstået, hvordan det skal gøres. Måske er det bordpladen, der er sådan der. Yes, det var det. Så har vi lavet det her et wood table. Lad os prøve at placere den ved siden af. Øh, den kan ikke noget endnu. Men lige snart jeg finder ud af, hvordan man kan gøre noget med den, så, så skal vi nok... Måske skal man højklikke med den her. I don't even know, man. <laughs> med båden måske? Nope. Det vi mangler er selvfølgelig nogle skriveredskaber, som vi kan placere på bordet og så burde bordet virke. Lad os prøve at se. Så dem her, yes, så har vi placeret dem på bordet, ikke? Og så kan man så højreklikke på det, ikke? Så kan man trykke Create Theory. Den skal så have noget papir. Det er vist den måde man leveler ting, man, man undersøger ting på i det her. Okay, så nu har jeg taget tre stykker papir. Så kan vi sætte dem ind her. Godt. Lad os prøve at lave en teori her, ikke? Så står der, du udfører nogle tilfældige eksperimenter for at se, om du kan lære noget. Jeg skal have 15 ud af 30 øh, for rent faktisk at lære noget. Okay, lad os prøve at se. Kan vi det? Så nu har jeg lavet en teori. Lad os prøve at trykke Complete Theory. Hvad har vi så fået ud af det? Øh, det er jo så spørgsmålet. Så lige nu går jeg bare og scanner alle mulige ting I håb om at det giver mig noget jeg kan bruge I kan se at hver gang at den siger bling Så er det fordi jeg har lært et eller andet nyt Som jeg måske kan bruge til noget Og det er rigtig smart Håber jeg <laughs> Prøver bare at scanne alt det jeg har hernede Fordi man ved jo aldrig om det lige præcis er det der gør forskellen Scan den der, yes sir Har vi scannet kablet? Nu har vi scannet kablet Skal vi prøve at tabe os på frem her, så se. Så har vi completet den her. Super smart. Det, jeg håber, vi kan, det er, jeg håber, vi kan, kan, klare nok til, at vi vil kunne komme til at lave en lille tryllestav. Det vil være ret fedt, synes jeg. Derfor vil jeg trylle afsnittet væk for i dag og sige tak, fordi I så med. Jeg håber, at I nød det. Hvis I gjorde, giv videoen en kæmpe like. Og næste gang, der håber jeg, at vi kan kigge på lidt mere magi, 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 magi. Og forhåbentlig bygge vores mur omkring basen fordi vores farm bare står og kører der ud af. Ah oh, yeah.